Så går I rundt. I er hekse med heksetænder og vorter og savl ud af munden og det hele. Og så siger I lige, fortæller I sandheden her, ikke? Er I klar? Og I svinger køllen her. Og sidste gang. Can you feel it? Ja, så kan I bare gøre det, uden at tænke på det lige en gang til. Og can you feel it? Can you feel it? Og alle. Can you feel it? So good. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine. So weary, when troubles come.